Hej, velkommen til den her video. I dag så skal vi spille Palworld. Hvis I ikke ved, hvad Palworld er, så er det basically en eller ikke en kopi, men det er Pokémon blandet sammen med Ark. Så blevet sat sammen til et spil. Det er rigtig, rigtig sjovt. Jeg har brugt, hvad er det? Jeg har brugt 11 timer på at spille indtil videre. Så hvis I gerne vil have, at jeg skal have uploadet nogle flere videoer af det her, eller et eller andet den stil der, så bare skriv det ned i kommentaren, for jeg vil med glæde lave flere videoer af det her, for jeg synes, det er meget sjovt. Men ellers, lad os bare hoppe direkte ind i det. Here we go, okay. Vi bruger bare mit navn der, det er fint. Confirm. Reset. Eller en karakter. Og den der. Den der skin color, vi tager. This one. Jeg vil bare lige lave min karakter imens, og så går vi faktisk i gang. Der. Nu kan vi starte. Det her bliver interessant, så ja, det er bare et spil, hvor man skal survive eller overleve på en masse øer, hvor der så er en masse af de her, som de så hedder health. Og så skal man fange dem, og så skal man bruge dem til at kæmpe andre dyr. Hvilket er ret sjovt. Men ja, det er basically ligesom Pokémon og Ark. Bare sat sammen. Lad os begynde her. Spiller på normal her, så lad os sige, vi skal herover. Herover. Så det der, de der store pæle, det der orange pæle der, det er så fast travel. Det kan man så bruge til, at dem flyver en hel masse steder hen. Det er det så mappet. Vi bygger det her noget. Jeg har allerede fået en green ball her, så de er faktisk mega gode. De her bolde her, skal man bruge til at kunne fange Pokémonerne med. Og så skal vi lige have fanget både de her over. Hold tre her. Og det var så lige den Pokéball, der blev, eller den der sphere, der blev brugt der. Tap. Nå ja, så skal jeg nok unlock den her. Og den her skal jeg også bruge. Wooden structure set vil også være godt. Repair. Faktisk den der vil være god at have. Vi kan få det hele her. Okay, nice. Okay. Vi skal have den her. Der skal vi have nogle ting. Der er en lucky i Pokémon et eller andet sted. Se der. Der vil have nogle Pokéballs. Der er nogle balls i nærheden. Yes, som det hedder. Oh my god, jeg vil så gerne have den der. Det skulle være sådan nogenlunde sjældent, de der. Jeg synes, at jeg er meget heldig. Der er ikke nogen balls i nærheden. Så det er træls. Vi kan ikke få den. Du lever i dag. Du er heldig. Okay. Jeg har én ball at gå godt med her. Mammut. Jeg har én ball at gå godt med. Jeg slipper på med den her. Okay. Oh my god. Damn. Okay, få den her. Oh my god. Jeg dør. Jeg kan ikke det. Kun 7% chance for at få den der. Den chance tager vi ikke. Ja, kun er væk med jer. Nå. Det kan jeg ændre. Hvad med at smide den?
Nice. Den her efter den der. Hører du? Jeg bliver nødt til at have den der. Jeg bliver simpelthen nødt til. Bygget en pattesfjer. Kommer efter mig, gør den. Hvad er det, den gør? Hvad ved den? Ej, den der. Ej, det skader lidt mere. Ej, jeg har en bold at gå godt med her. Okay, you ready? Nå, vi får den nu. Oh my god. Jeg dør. What the heck? Okay. Jeg mennesker kan spawn lige her. Han er stadig efter mig. Angreb den der. Det der for noget. Please. Pick den. Nice. Fedt, mand. Okay, det er den her. Jeg lige se, hvor stor den der er. Oh my god, det er fedt. Den der. Og så kan vi smide noget af alle de her items i her. Precious Claw. Her kan vi smide noget af det der i den der. Kan vi lige... Okay, hvad skal vi have nu? Vi skal bygge nogle af de her spheres der. Med bolde. Så vi kan få fange nogle flere Pokémon'er. Flere Pals. Det er nok, okay. Så skal vi finde et sted til den her. Jeg tænker, at den kan være herovre. Faktisk, jeg må lige få opgraderet den her, så vi kan få den anden end os. Jeg vil gerne have sådan en der. En ilde en der. Det er ret god. Nå. Der burde vi have fået den der. Lad os tage nogle af de her bær her. Oh my god. Den dræbte næsten. Nej tak, jeg vil gerne have den der, tak. Fedt. En landball. Det var det, jeg havde brug for. Den vil jeg gerne have. Nej! Drop den! Dræb den! Altså reinreden. Nå. Og en bold her også. Et. Gummers. Eller gummers. Det er der et æg herovre også. New stats. Okay. Jeg sætter weight op, så jeg kan bære lidt mere.
Det er ret godt at kunne være en del. Lad os gå op og tage det her æg her. Lad os se, om vi kan få den her. Og så. Nice. Artisan. Hvad fanden vil, hvad vil det sige? Vi skal herover. Den her. Nå. En nox. Vi skal ind med dem der. Han tager den der. Nej, nej. Den vil jeg gerne beholde. Gerne have den her. Gerne have den der. Og så vil vi gerne have den der også, tænker jeg. Okay, men jeg tror, jeg slutter videoen her, så jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at like og subscribe. Ellers må vi bare ses i næste video. Hej.